Jamen hej så. Nu vil jeg lave en unboxing fra nogle produkter, som jeg har bestilt fra det her firma, fra den her hjemmeside. Så lad os bare se, hvad der er inde i den. Ja, jeg kan fortælle, at det er første gang, jeg også alle de her produkter. Jeg ved jo godt, hvad der er i. Jeg har jo selv bestilt det. Så nu kigger vi bare på det, og så, ja. Jeg har bestilt en øjenskygge fra Cargo Cosmetics. Ups. Det ser sådan her ud. Jamen, så har jeg bestilt sådan en her Maybelline's Volume Express mascara til cat eyes, BB creams, foundations. Det var også rigtig billige derinde. Flere Maybelline's mascara. En masse øjenvipper. Teeth whitening pen. Teeth whitening pen. 3 af dem. Så har jeg bestilt Max Factor browsing. Og så har jeg bestilt en powder blush. Og så har jeg bestilt en concealer fra Max Factor. Og fra Max Factor en color pen fra L'Oreal. En læbestift. Ja, sådan en fra Adele til at putte øjenvipperne på mine øjenvipper. Det var min lille unboxing. Jeg håber, I synes, min video her er god. I er meget velkommen til at skrive til mig. I kan finde mig på Instagram, Betina poulsen 35 ud i 1, og Twitter, Betina 830. Facebook, som jeg lige har lavet, Betina poulsen bare, og Snapchat, Betina 28. Ja, så ses vi bare i min næste video. Hej hej! Hej så, og velkommen til min video. Jeg vil prøve at se, om jeg kan guide jer igennem den her video. Det var sådan resultatet blev, som jeg viser jer nu.